Velkommen til podcastserien Dialog med Universet med interviewer Peter Henriksen og transemediet Dennis Søndergaard. Denne serie kan også ses på YouTube. Denne episode omhandler, hvordan du skaber dit eget paradis. Hej Peter, og velkommen. Hej Dennis. Og tak fordi du gider at være interviewer på Dialog med Universet. Ja, men jeg glæder mig. Det er første gang, du er med her. Det er første gang, ja. Hvem er du, Peter? Lige kort for lytterne. Jeg er. Jamen, jeg er sådan lidt underlig fyr, men jeg har interesseret mig altid spirituelle ting i mange, mange år. Og jeg lavede spirituel radio en gang for 20 år siden. Ja. Og synes det var rigtig, rigtig spændende at lave udsendelser af noget, der interesserede mig. Ja. Og så har jeg jo gået og tænkt på at lave noget sammen med dig, fordi jeg synes, det er spændende. Jeg har gået her en del over, faktisk, ja. Og synes, jeg har fået så meget godt ud af at være her. Så det vil jeg faktisk godt give videre, nogle af de gode ting. Og hvem jeg er, det spurgte du om. Jamen, jeg er jo sådan lidt særling, jeg bor på en båd, og jeg har en gammel bil, der er 25 år gammel, og er glad. Jeg synes, jeg har rigtig meget fundet lykken i mit liv. Glæden ja. Og lykken, og jeg har et godt liv. Jeg glæder mig taknemmelig rigtig hver dag over mit liv, og jeg synes, jeg har det godt på alle planer. Jeg er sund og rask, og jeg har ikke noget at brokke mig over, der er en grund til, så jeg nyder det. Det er jo sjældent, at man møder en, og det er også derfor, jeg nyder dit selskab, jo. Ja, jo, det er der, altid, der er jo altid et frisk pust og en positiv vinkel på det. Det er jo sådan, jeg synes, mit liv er, jeg synes, det bliver bedre og bedre. Ja. Og det har jeg også blevet meget inspireret. Jeg synes, jeg er blevet uddannet hernede. Ja. Ved alle de, jeg plejer at kalde det hjernevask, som jeg får her. Jeg bliver blæst noget ud og får noget nyt og højere igennem. Og så skal det jo så integreres, og det tager noget tid osv. Men jeg synes, det går rigtig godt og bedre og bedre, og jeg har det godt. Og jeg glæder mig til at lave de her ting, for det er jo nogle emner, som der interesserer mig. Ja. Og så er det jo altid spændende at få den feedback fra Spirit. Ja. Fordi man kan gå og have nogle tanker om noget, og så bliver man lige sådan rystet lidt, og så bliver det sådan en anden vej, og sådan jeg bliver altid rystet på en god måde, ikke? Lækkert. Så jeg håber, at dem, der hører, også kan blive rystet på en god måde og få nogle ting hjem, som de kan bruge i deres liv praktisk for at få et rigtig godt liv. Fordi en af dine temaer, det er, at du gerne vil have omsat ting i dit liv. Præcis. At ting er brugbart, i stedet for det bare er noget, man i stedet for det bare er mentalt. Ja. Inden for det spirituelle, synes jeg, der er meget mentalt. Ja. Mange mentale grupper og retninger og alt muligt. Og det er jo meget spændende. Ja. Men hvis ikke man bruger det i sit liv og får det bedre, så kan man ikke bruge det så meget. Nej. Jeg havde engang en, der sagde, at spirituality got to be practicality. Lækkert. Og det kan jeg godt lide. Ja. Det er fandme en god... Ja. Statement. Ja. Det er godt. Inden vi går i gang her, så har jeg lige noget, jeg skal sige til de kære lyttere. Det er jo, at jeg har fortalt om, at man kan få privatsessioner, en til en, som du også har prøvet. Men som du også har prøvet, så er jeg svær at få fat i. Fordi når jeg arbejder med mennesker, især 3-dages intensiver eller andre, så er min telefon lukket, og den er også lukket nu her, når at vi laver podcast. Så der er meget lille vindue for, at man kan få fat i mig. Så derved så har jeg så fået lavet et online bookningssystem, hvor du som lytter, hvis du vil have en til en samtale med universet, enten her på Møen eller over nettet via Zoom eller Skype, kan gå ind og book, når det passer dig. Og det fede ved den mulighed er, at hvis jeg skal ud om aftenen til et kanaliseringsaften, så kan jeg godt tage en eller to sessioner måske om formiddagen eller eftermiddagen. Det har jeg ikke gjort før, fordi det har været alt for besværligt med bookning, og hvornår kan folk og frem og tilbage. Men nu kan jeg lægge op, at jeg bare kan tage en eller to, så der bliver flere muligheder, så jeg kan leve op til efterspørgselen. For jeg kan godt forstå, at hvis der er 2-3 måneders ventetid på en session, så finder man et andet sted, og det har jeg altid haft dyb forståelse for. Men nu er jeg gået ind i den digitale tidsalder, som en dinosaurus, og valgt et online bookningssystem, så man kan få fat. Så vil jeg lige sige noget, Dennis, fordi at jeg vil gerne anbefale på det kraftigste de sessioner, og jeg bruger i gennemsnit 2 om året. Og jeg skal altid tage mig sammen, fordi jeg bliver altid rystet på den gode måde, og jeg har været til mange forskellige klaverianter, alle mulige. Og jeg må helt klart sige, at jeg foretrækker at komme her, fordi det er
helt klart dybt og til benet, og jeg bliver rystet og troede nogle ting, og så må jeg hjem og lige fordøje i nogle dage, og så ændrer mit liv sig. Det er ligesom, der sker sådan en kvantespring hver gang okay. i mit liv. Ja. Så jeg kan bare anbefale det. Super fantastisk. Ja. Så go for it. Og jeg er altid uden for min comfort zone, når jeg skal det, og skide nervøs, og skal tage mig sammen i lang tid. Ja. Og det er også et tegn på, at der er altså noget, der sker noget. Ikke? Det er min klare erfaring, så go for it, gør det. Ja, lækkert. Bare sige. Godt. Og hvad er temaet i dag, vi skal høre om? Jamen, det er omkring, at hvordan kan vi skabe vores eget paradis ja. I vores liv, og få det godt på alle planer. Ja, så lad os se, hvad de siger fra den anden side. Ja. Goddag, vi er den, der kaldes Merlin. Vi er ikke den Merlin, der er kendt fra historiebøgerne med ridderen om det runde bord. Men vi er den sammensluttede bevidsthedsgruppe, der arbejder med menneskeheden angående at genfinde deres energi eller magi. Man kunne også kalde os multidimensionelt væsen, da vi ikke er et væsen, bare multidimensionel energi. Vi byder velkommen til denne her første udgave af Dialog med Universet med dig, Peter, hvor at vi har talt med dig privat mange gange, og det er jo der, hvor vi så skal til at være udvidet i vores filter, så vi ved, at nu kører vi foran af åben mikrofon og også optagelse til online medier. Så vi skal nok lade være med at skubbe for hårdt til dig, men vi vil også garantere dig for, at de her optagelser, du får, skal vi nok også præge ind, så det ændrer lidt i din verden. Men lad os høre, hvad er det, du gerne vil høre angående paradis? Ja, altså, I har jo, nu har jeg fulgt jer igennem mange år, og I snakker ofte om, at nogen kan leve i paradis, og nogen kan leve i helvede. Og de kan være i det samme hus, og I snakker om, at vi skal skabe vores eget paradis. Det, jeg godt kunne tænke mig at høre dig om, det er, hvordan skaber vi vores eget paradis? Det vigtigste er at forstå, når vi skal til at have lytterne med. Det, vi har talt om angående det, man kunne kalde de forskellige verdener, parallelle verdener. Energien på planeten har løftet sig gevaldigt igennem mange år, og der er det, at denne her femdimensionelle bevidsthed kommer meget, meget mere ind blandt mennesker. Og det vil sige, at det du ser, det du fokuserer på, er det du oplever. Så når vi taler om, at man kunne leve, som du udtrykker det, i himmel og, eller paradis og helvede, så det eksempel, vi har givet, det er, at en kvinde kan måske stå op tidligere om morgenen og gå ud i køkkenet, begynde at kværne kaffebønnerne og kan mærke aromaen, duften af det, mens hun tager juiceren frem, og tager sit bladselleri og juicer, og der kommer denne her dejlige, syrlige duft. Og man kan næsten høre windchimes og meditationsmusik. Hun står i zen, helt afslappet, og har sin ceremoni i at vågne op. Lidt senere vågner manden op, og ser på uret, han har sovet over sig, springer ud af sengen, og kommer ud i køkkenet, og det første, han bliver mødt af, det er sin elskede kone, der står med det her meget, meget grønne bladsellerisaft, som han absolut ikke bryder sig om, men tør ikke at sige imod, fordi han har hjerteproblemer. Så han vælger at drikke det her bladsellerisaft, hvor han skal skynde sig ud mod toilettet, hvor teenage-datteren når og tager toilettet før ham. Og så ved man, der går 20 minutter, ja, der har teenage-børn, især piger, på badeværelset. Han oplever en helt anden stresset verden, en helt anden der. Men de bor i det samme hus, men de oplever hver deres liv, og vil også kommunikere meget forskelligt. Så når man taler om, at man gerne skal have paradis, så er det, at I er jo allerede i paradisets have, kan man sige. Vi mødes med mange mennesker, både til aftener, men også til sessioner, hvor folk spørger, hvordan hæver jeg min energi, Merlin? Og vi siger altid ingenting. Og det her ingenting har folk lidt svært ved at forstå. Men det betyder faktisk, at hvis du lader være med at nedgøre dig selv i tanke, ord og handling, så er det en naturlig tilstand at være i paradis, være høj i energi og være i balance. Så hvis du ikke er i paradiset, skal du spørge dig selv om, hvor opholder du dig selv? Fordi når man taler om det her med paradis, så er det ikke sådan, man render rundt nøgen med et fine blad foran af sin lægemstel og venter på en slange, der kommer og tilbyder det æble. Det er ikke den paradishistorie, I skal ud i. Men det er denne her taknemmelighed i at være bevidst.
Og den nemmeste måde at skabe glæde i livet, det er via en intention. Sørg for at have en intention, når du møder op om morgenen, og finde ud af, hvad er det, du gerne vil bruge dagen til. Du behøver ikke at have en lang historie med, at du gerne vil have en doktorafhandling, der tager 7 eller 8 år, inden du er færdig. Men tag i dag og spørg dig selv, kære lytter, hvad var din intention, da du stod op i morges? Var det bare at overleve dagen og komme hurtigt hjem i seng igen? Eller hvad var den? Var du i gang med at planlægge det fantastiske aftenmåltid, du skulle til at have? Planlagde du din tur ud i verden, om det var på arbejde, eller over til en ven eller veninde, eller ned i træningscenteret? Så du for dig, hvordan du hørte fuglene synge, hvordan du så vinden i træerne? For det er jo det, der er paradis, det er at være bevidsthed og holde fokus på det. Så når vi taler om det her, så mange mennesker, hvis du forestiller dig en teaterlampe, hvor der er de her blind døre på, hvis den er helt åben, så lyser den hele en sal op, men den lyser ikke ret meget. Det er så et meget, meget blidt lys ud over hele salen. Så der er mange skygger, det kan være svært at se nuancer, fordi der er ikke rigtig fokus på nogen ting. Men man ser alt. Men hvis du valgte at tage de her døre på den her lampe, ja, og folde sammen blinddøre, ja, på, så du fokuserede lyset ned på et punkt på scenen, så vil der komme meget, meget mere lys på det punkt, og du vil se denne skuespiller, der står på scenen, og din bevidsthed vil være fanget af denne skuespiller. Mm. Men det betyder ikke, alt det andet ikke stadigvæk er der. Mm. Det er der ude i mørket. De kan ændre hele scenebagtæppet, uden du opdager det ude i mørket. Fordi dit fokus er der, hvor lyset er. Ja. Det er det, intention er. Ja, I har det der billede også med, hvis det regner udenfor, så ikke til regnen indenfor. Ja. Altså, hvor vi er. Ja. Hvor regnen, at I jo selv fortælle det. Ja. Det, vi havde tit på workshops, det er jo, at nogle gange har folk en bevidsthed om, at de skal være tro mod virkeligheden. Og det vil sige, hvis vi tager denne her i marts måned, hvor at I skal være tro over for virkeligheden udenfor, så er der krig, og der er økonomisk ting, renten er steget. Og nogle gange, når folk er et sted, lad os sige workshop, som vi afholder, så starter vi mange gange workshop med at spørge, hvis nu det regner udenfor, skal vi så tage et sprinkleranlæg ind i lokalerne her, så vi kan være tro mod regnvejret, vi alle sammen bliver våde? Og der svarer kursister også undertegnet dig, nej, det er da ikke hensigtsmæssigt, nu er vi gået indenfor, ellers kunne vi være blevet udenfor. Ja. Det samme er der i dit liv. Når du er indenfor, så behøver du ikke at tage al den virkelighed med ind af krig, drama og usikkerhed ind i dit liv. Lad det blive ude, hvor det hører til. Mm. Og så fokusere på, hvad du gerne vil inden i dit liv. Men desværre er der mange, der ryger ned i komfortsofaen og tænder tv-alteret og lytter til alt det dårligdom, som nogen vælger at præsentere jer for. Mm. Men der er ikke så meget dårligdom. Det er kun, hvad jeres fokus er på. Og derved, hvis man vil have paradis ind i livet, så kræver det bare meget simpelt, og vi siger bare, bevidsthed om, hvad er det, du ser? Ja, og så tænker jeg jo, noget, som jeg selv er meget glad for, det er jo taknemmelighed. Ja. At have fokus på det, og huske det. Jeg skriver dagbog, og jeg skriver altid, jeg er taknemmelig. Det skriver jeg flere gange, hver gang jeg skriver en bog, for at øve mig i det. Ja. Fordi det gør noget godt. Men taknemmelighed, hvis vi ser på det, og ser det nærmest i jeres ordbog, så er det lige før, den ikke eksisterer mere. Prøv du at se på børnefamilier. Ja. Hvor mange af børnene er taknemmelige for aftensmad? Ja. Det er givet, og det skal serveres, og det skal bæres ud. Så I er opvokset et par generationer nu, hvor taknemmelighedsfølelsen, altså følelsen, den dybe følelse af, at man er taknemmelig, den er ved at være slettet. Ja. Der er nogen, der godt kan sige det, fordi de har lært, at de skal opføre sig pænt. Især hvis de er hjemme ved bedsteforældrene og siger tak. Men denne her taknemmelighed, den følelse for at være taknemmelig for, at du kan trække vejret. Taknemmelighed for din rørlighed. Mm. Taknemmelighed for de mennesker, du møder i livet. Ja. Og der er det, at hvis du gerne vil manifestere denne her form for
væren, som I kalder paradis, så prøv også at være taknemmelig for det, du forventer. Ikke vi er for meget ude i fremtiden, for det er nuet, man skal leve. Men nogle gange, hvis man nu har nogle gode forventninger, og siger, i dag er fantastisk, og i morgen bliver endnu bedre. I dag er jeg rask, og i morgen føler jeg mig endnu mere. Hele tiden have en fremadrettet vision om, at det bare bliver bedre og bedre og bedre. Og bedre, og bedre. Fordi når vi taler med mennesker, og I rammer bunden, og virkelig lige der, hvor I er ved at være livstrætte, og depressionen står, så kan I dokumentere alt det dårlige, der er sket for jer de sidste 14 dage. Men når I rammer en top af at være nyforelsket, være i flow, og have det virkelig fantastisk, og vi spørger, hvad har du tænkt de sidste 14 dage? Så er der blank skærm. Ja. Og det er der, I skal være mere bevidste i at sige, jeg har det fantastisk, og jeg er taknemmelig. Men i morgen bliver jeg endnu mere taknemmelig. Ja. Jeg tænkte noget andet. Jeg tænkte, det er, I snakker flere gange snakket om, at vi har alle sammen levet nogle overlevelsesinkarnationer, og nu er tiden kommet til nydelsesinkarnation. Ja. Og det synes jeg var dejligt at tænke på, at nu skal vi til at nyde livet. Og det er det, vi skal. Det, men vi ikke jeg i Skandinavien. Jo, vi skal. Jo, vi skal. Den største udfordring for jer i Skandinavien er jo, at I har valgt at lade jer indføde i Skandinavien. Og der er det jo igen, når man står som sjæl og tænkte på, at jeg skal indfødes i nogle lande, hvor der er social sikkerhed, og der er uddannelse, der er hospital. Jeg kommer ikke til at gå sulten i seng, som jeg har gjort flere gange i overlevelsesinkarnationerne. Mm. Der var bare lige det med småt, mange af jer glemte at skrive, at I skulle ned igennem glemsen, og så skulle I ind igennem den eteriske lovgivning, I kalder janteloven, hvor I ikke skal tro, I er noget. Mm. Så jo, man kan godt kalde det en nydelsesinkarnation, men de fleste af jer har et meget, meget lavt selvværd og arbejder med selvværdet, for det er temaet i det her område på planeten, nemlig de skandinaviske lande, af at I skal ind og gøre jer fri af denne begrænsning, af denne eteriske lovgivning, af at alting skal være middelmådigt og godt nok. I må godt være storslået, I må godt være fantastisk, I skal ikke underspille jer selv hele tiden. Og hvis vi taler med lytterne, så er det de færreste, der tænker, ah, det er en nydelsesinkarnation, og hele tiden dømme sig selv. Men det er jo derved, når man taler om paradis. Det første sted, du skal starte med, det er dig selv. Ja. Du skal ikke starte med at få andre ind i paradiset. Mm. Det er dig. Og det første sted, du starter med at skabe dit paradis, det er ved at lade være med at kritisere dig selv i tanke, ord og handling. Mm. Fordi så vil din livsenergi helt automatisk komme op, og du vil få det fantastiske. Ja. Mm. Yeah. Ja, og så tænker jeg, når nu vi snakker om det her med paradis og vores energi, så er det måske meget godt at få lidt på plads det med vores energi, altså forklare for lytterne den mængde energi, vi har, som vi kommer med, der er 100%, og som så ryger ned, og så skal vi jo have den op igen. Ja. Det der er, når du vælger at inkarnere ind i en inkarnation, som det du er i nu, når du lytter til det her program, så er du kommet ind med en 100% livsenergi. Og det er den energi, vi alle sammen har, ja, som vi er født med. Ja, det er, hvor du er et fuldt guddommeligt væsen. Hvor du er det noget med sjælen at gøre? Eller? Ja, det kan man godt kalde det, men det er der, når du træder ind i dit foster, ja, der har du de maks 100%. Og så lige snart fosteret kommer ud, altså bliver baby, bliver født, så allerede der bliver det stormet af projektioner. Nogle tænker, hvem er faren? Nej, hvor er den smuk? Nej, hvor ser den ikke særlig pænt ud? Og inden der, så skal fosteret eller babyen være i gang med at modtage alle de her projektioner. Så derved er det ikke anbefalesværdigt, at man tager billeder af sine små babyer og lægger ud på Instagram og Facebook, og de modtager den her meningsdannelse projektion fra alle andre, fordi de er meget åben og uden filter. Mm. Men når du så vokser op, så hver gang du har en mening, hver gang du har et synspunkt, hver gang du har en holdning, så tager du noget af din livsenergi og binder og siger, sådan er jeg. Jeg er mand, jeg er kvinde, jeg er hen, eller hvad I end vælger at gøre. Jeres seksualitet, jeres politiske meninger, jeres sociale meninger, jeres geografiske overbevisninger.
alle de her ting kræver energi. Og det er det, som nogen kalder kasser. Vi kommer i nogle kasser. Ja, eller men for at holde de her kasser ved lige og sige, det er mig, så binder du noget energi. Ja. Man kunne sige, jeg er socialdemokrat, eller jeg er konservativ. Og hver gang man møder nogen, eller man kunne sige, jeg er FCK-fan eller Brøndby-fan, hver gang man møder nogen uden for sine kasser, så bruger man en masse energi på at bekrige de andre. Ja. Man kan også kalde det religioner. Mm. Så hver gang du har de her hårde meninger og synspunkter, så kræver det en masse af din energi. Og derfor var det i ældre dage, og der skal vi nok en 30-40 år tilbage, der var det meget naturligt, at ældre mænd især, når de nåede en 70-årsalder, så kunne de ikke overskue nye ting, fordi de har brugt al deres livsenergi på at definere, hvem de var. Ja. Så der var ikke plads til nytænkning og andre ting. Men det oplever vi i disse dage med meget, meget unge mennesker i nærheden af under 30 år, i nogle 20 år. Fordi I hele tiden skal vælge fra. Prøv du at gå ind på en kaffebar. I gamle dage, der kunne du få kaffe med mælk, sukker og en variation mellem alle disse ting. I dag, når du går ind på en kaffebar, så skal du ind og se om, skal det være single shot, double shot, skal det være cream, skal det være laktosefri, skal det være decaf, eller skal det være kaf? I har så mange valg, I skal fravælge. Yeah. I gamle dage tilvalgte man sin partner. I dag sidder I og swiper på en telefon, og vælger fra, uden at gå ind i det. Yeah. Så man bruger så meget energi på at vælge fra. Yeah. Så derved så bliver I meget, meget tit stivnakket, og meget snæversynet, kan man kalde det, på baggrund af, at I bruger jeres energi. Og når energien falder, så bliver I connectet meget, meget mere til den kollektive bevidsthed, vi har talt mange gange om tidligere. Og så hænger man fast i janteloven. Og alle de her kollektive begrænsninger. Og det er jo derfor, at når vi lige her tidligere på året havde talt angående nytårsforsæt, så møder vi mange mennesker, der siger, nej, det bliver ikke til noget alligevel. Og hvor kommer den energi fra? Du har en intention om at forbedre dig, og så siger du, det ikke bliver til noget. Det er fra den kollektive bevidsthed, der ligger i, at når jeg nytårsforsæt, det er der ingen grund til at lave, fordi vi forbedrer os ikke. Det er ikke det enkelte menneske, der fortæller sig selv, jeg behøver ikke have gode tanker om mig selv, for det virker aldrig. Men det ligger i den ubevidste energi. Og det er der, du skal være bevidst om, hvis du vil være i paradis. Giv slip på alt det ubevidste, og tag bevidste beslutninger. For derved, så bliver livet bare meget, meget smukkere og meget mere kompliceret. Ja, jeg tænkte på, at I engang havde sagt, at jeg kan ikke huske præcis, men om det var omkring, når man var 21, så var man nærmest død. Nej, ikke umiddelbart, men det er dermed, at når du ser i de her ting, mange mennesker får opvågningen, når de når en 28 år. Og der er det, at der har du været igennem din livsproces, du er fuldstændig renset af din mors energi i blodet, når du bliver de 28. Og derved så begynder mange først at have meget, meget selvstændige tanker. Og det er også der, de fleste vågner op til deres åndelige bevidsthed. Yeah. Nogle vågner lidt senere, fordi at de lige har den materielle verden, de er i gang med at materialisere og manifestere. Der er nogen, der vågner lidt tidligere, men der bliver det som regel, at man er vågen for tidligere og ikke helt frisk. Men det er som regel omkring 7-28 års alderen, at man har været igennem det hele fasen af at være barn, være teenager, ikke høre til, begynde at manifestere sig, materialisere sig, gå igennem og finde ud af, hvad jeg skal uddanne mig til. Og når man så når de her 28-30 år, så begynder der at mangle noget. Så begynder man at stille spørgsmål og sige, hvor er jeg på vej hen? Ja. Er det det, jeg vil bruge resten af mit liv til? Og derved kan vi se, at næsten 80% af alle mennesker, der har taget en ungdomsuddannelse, der er ikke ret mange, der beskæftiger sig med det felt, konkret det samme, når de er 40 år. Fordi der er de blevet mere bevidst om, hvad de gerne vil, i stedet for hvad de kan, eller hvad der blev forventet af dem, fordi de har gjort sig fri. I har også sagt en gang, at omkring 80% af alle forhold, de holder sammen på grund af økonomi. Ja. Nu begynder vi at brede os ret meget ud over emnerne. Vi har ikke så meget tid tilbage. Nok. Så derved så vil vi synes, at hvis vi skal have den med forhold og alt det, så skal vi gå dybere, i stedet for bare at stemple det i, hvad der er blevet sagt tidligere, for ting bliver taget ud af kontekst. Og det er meget, meget stort. Men det er rigtigt, at som vi har sagt tidligere, at hvis der var økonomisk frihed, så var der cirka 80% af forholdene, der valgte at opløses, fordi de ikke havde nogen forpligtelser eller bindinger.
Ja. Præcis. Ja. Men vi skal sådan begynde at runde lidt af her. Ja. Jeg ved ikke, om du har noget, eller I har noget, I vil sådan slutte af på. Vi har et par minutter tilbage. Men det, der er væsentligt, kære lytter, det er jo det her med, at du skal følge dig selv. Ikke hele tiden tænke, men ind og mærk, gør det dig glad. Løfter det din energi. Fortsæt med det. Yes. Hvis det ikke løfter din energi, og du bliver trist og utålmodig og irritabel, så se at få det afviklet. Se at komme videre. Så derved, lad nu være med at gå ned i køen i Netto eller i Irma, hvis den eksisterer endnu. Og stå i kø, hvis du har en dårlig dag. Mm. Så bliv væk og lad nogle andre handle for dig. Sørg for at navigere i det, der gør dig glad, i stedet for det, der udfordrer dig hele tiden. Fordi I er alt for gode til at begrænse jer selv og leve i, man kan sige, bevidsthed om, det hele tiden forpligtelserne, der går forud, frem for hvordan I føler jer. Ja. Hvis du føler dig glad, så er der ingen problemer i at stå 10 minutter i kø. Hvis du ikke føler dig glad, så kan det være meget stressende. Ja. Så det er dit perspektiv, om du vælger at leve i en udfordrende tid, eller en rar tid, for I lever i den samme verden, men I skaber hver jeres parallelle spor, ud fra det, I fokuserer på. Yeah. Vi er den, der kaldes Merlin, og ønsker jer det bedste på denne rejse, ud i paradisets have. Tak. God dag. Tak.